Hej. Min tvillingesjæl Nikkis mening betyder rigtig meget. Fordi han er min partner. Det er sådan med tvillingesjæl, at de får hinanden til at være den bedste udgave, fordi de udfordrer hinanden på en god måde. Sådan at de kan være den bedste udgave. Nikki han var jo også ret ambitiøs, da han levede. Og det har jeg også været, men nu har jeg mere den holdning, at hvad betyder overhovedet noget, at noget af det, jeg gerne vil opnå? Der synes jeg, man skal mærke efter, hvad betyder virkelig noget for en? Hvad er det, man virkelig gerne vil?